bæverkalde, og så laver man de her bævertænder op over hovedet. Det er ikke tænder over hovedet. Jo, men det har bæveren lige der. Så siger man 2 og 3, kommer og se et bæverkræ, og så svinger man med armene, og mens man siger den der nu skal jeg så selv skulle tælle. Så er det 4 og 5, kommer at være lidt bæverslem, så er det nede ved hofterne og ud til siderne. 6 og 7 kommer og hører lidt bæverliv, og så er det op i munden. 8, og så gliv, og så stop for det bævertid, og så drejer man, mens man opstiller. Og gerne med fuld gas. Jeg skal gerne give den fuld gas. Det er bæversangen. Og nu har jeg ingen venner. Det kan jeg så tænke over, ja. Men det er ikke mig, der skal sidde sammen med mig selv i toget. Nå. Nej. Der sidder også nogle andre, og så skal jeg nok sidde og synge hele vejen hjem. Bare prøv. Nå. Jo. Nå, er vi klar? Ja. 1 for alle, kommer en bæverkalde. 2 og 3, kom og se bæverkræ. 4 og 5, kom og vær lidt bæverslem. 6 og 7, kom og hør lidt bæverliv. 8 og glid, stop for det bævertid.